Dagens emne er korruption i dansk fodbold. Tommy Troelsen, er det et problem? Nej da, min erfaring siger mig, at der hverken er bestikkelse eller ruferi i dansk Tommy. Fodbold. Ja? Do you like music? Then you should meet Svetlana. Dag, hyggeligt at møde den, fru. She is very good at playing the flute.